det er lidt frustrerende, at man skal bede om alt, altså en kop eller glas eller altså, og hvis der bliver glemt noget, så skal de rende igen, ikke? Så det kan godt være lidt til, at vi selv må gå ud i køkkenet efter ting og sager. Her er Martin. Han er på grund af sin sygdom isoleret. Noget, han har prøvet rigtig meget igennem de sidste 2 år. I hans tilfælde er han isoleret for ikke at smitte andre patienter. Jeg har det med at se meget fjernsyn, og også så sidder jeg med min computer eller iPad eller telefon og finder noget underholdning der. Men tiden går meget med at se tv. Men tiden går langsomt, og man kan blive noget ensom. Det er nok om aftenen, synes jeg. Fordi det er der er der jo ikke alle de undersøgelser og sådan ting. Der er man ligesom bare sig selv, ikke? Og der er det jo bare, man sidder og ser almindelig tv, ikke? For der sker ikke så meget om aftenen. Det er ligesom om formiddagen det meste sker, så først på eftermiddagen. Og så efter kl. 3, så dør tingene ligesom ud. Man ringer ikke efter dem for at snakke med dem. Det gør man ikke. Men jeg synes, på den her afdeling, i den her situation, der er sygeplejerskerne gode til at snakke med en, når man netop er meget. Nu er jeg her også rigtig meget. Altså inden for de sidste år, der har jeg vel været et års tid. Det kan lyde alvorligt at skulle besøge en, der er isoleret. Men Martin får tit besøg af sin familie, når han er indlagt. Og det er vigtigt at have besøg. Og heldigvis er det ikke noget problem for ham eller familien. Der er ikke noget. De ved jo godt, hvad jeg fejler, og de behøver ikke at gå i specielt tøj og have masker på og sådan ting. Der. Og den lange venten kan faktisk gå hurtigt, fordi... Det blev desværre en vane. Altså, så... Jeg kan næsten ikke huske, hvordan jeg havde det der første gang, egentlig lå i en situation, hvordan det var, men der var jeg så også... Altså, der var jeg også syg, ikke? Så der tænker man ikke så meget over det. Men dagen foregår med, at man får startet med at få morgenmad og får sin medicin. Og så tænder jeg normalt for fjernsyn og ser de der morgen-tv, der nu er, eller går morgen Danmark. Og så kører det ind til kl. 12. Man ser endda også hele genudsendelsen mange gange. Så, og så er der jo frokost, og så, er der lidt, så bliver jeg tit kørt et andet sted hen. Det skal både dialyse og sådan ting. Så der sker noget i løbet af dagen herinde, så et eller andet sted, så går dagen alligevel. Det er ikke, som i Martins tilfælde, normalt at vide, at man skal i isolation. Derfor er det godt, hvis man kan få pårørende til at tage lidt ekstra underholdning med videre ind på hospitalet. En ekstra forlængerledning med, så man har stik til sin egen ting, fordi det stik derinde er specielt. Det tager jeg altid med en forlængerledning. Og så selvfølgelig oplader til sine telefoner og sin iPads. Og så nogle gange tager jeg nogle ting med til noget hobby.